2 nagels. Wat een fucking nagels. Ja! Insane. Oh, lekker concurrentie. Ben mijn favoriet. Toen wil ik... ja, verwend een dat Benjamin favoriet ten haar. Ik denk dat ze het pras voor mezelf, voor September. Zo voor September zou hij zeggen dat hij mijn favoriet. Dat zou stille roligt. Wat is dit voor een instelling? Ja, fordi jeg ved, at jeg vinder alligevel, så det er lige meget, hvad jeg siger, så. Men jeg snakker ikke nu, jeg snakker, når vi er færdige, hvor jeg står med medaljen. There's no favorite. We're both with our feet. I said you were the favorite. And, speak up. We will see how it goes. We'll talk after the match. But how are you going to use your technique? I'm going to curl it to the post. Or lob it. Med de sølvstøvler har vi Youssef Tutu. Hans rødder stammer fra det nordlige Marokko, Marrakesh, født på... Ryggen er en bjergkæde i bjergene, lige uden for Marrakesh. Han går under navnet Youssef Inshallah Tutu. Trænet overlægger nede på Marrakesh Beach. Marrakesh, ikke Marrakesh. Marrakesh. Det er der ingen, der ved. Nej, nej. Hans onkel er fra Rabat. Og i de røde støvler har vi Benjamin Verbitz, der er født nede i floden. Historien er, at vi cykler forbi en flod hver morgen, der lugter ost. Rygtet går på, Benji er født i den. Han blev udklækket dernede. Benjamin starter. Han har barberet sine ben i dag, for at få mindre modstand. Kæft far, hans små ben. You go, Benji. You go, girl. Oh, nice try, nice try. Et decideret dårligt spark. For det ringer. Her kommer Youssef Tutu med sine nye sølvstøvler. Han virker meget fokuseret. Messi-modellen. Virker fokuseret. Jamen, han sparker simpelthen efter kameraet. Jeg kan godt lide forsøg. Lige for at give lidt insiderviden her om spillet overlægger, det er jo tættere på overlæggeren man er, jo mere forbandet bliver man. Der ligger en forbandelse over overlæggeren. Benji har problemer med presset her fra publikum. Et fint spark. Wow, men igen, nice try. Han er rigtig tæt på, hvilket kan vise sig at være et kæmpe problem i fremtiden. Men tæt på bare ikke. Okay, Jus. Ja. Min personlige favorit, jeg er jo langt bedre venner med Youssef end... Prøv at se, Youssef, han bare klapper den op nu. En Benji, han er meget bedre, meget bedre fodboldspiller. Ej! Ej, Sato! Youssef, inshallah, du vinder. Inshallah. Inshallah. Det er virkelig et dårligt niveau, det her. Ja. Oversat, om Gud vil. Igen, røg så sygt lige et dårligt spark. Igen, dårligt spark. Alt, der ikke rammer overlæggeren, er dårligt spark. Alt, hvad du har sagt, er egentlig rigtigt. Wow. Ja! Ja! Han lyver! Ramte du just, ærligt? Nej. Ja, men jeg gider så ikke kommentere dem mere. Det har jeg ikke tid til. Jeg kommenterer vi skal i gym. Og vi går klar. Kling. Easy, my friend. Kalma. En af en. Kalma. Youssef Tutu. Marokkos stolthed. Feeling very good, feeling at home. Goes to the ball, shoots. Boom! 1-0. Youssef, for at vinde. Ikke for at vinde, men for at tage føring. Han går til bolden. Overplaceret. Trummevivl. What's up? Den laver åbenbart det sløjeste handshake, der er på hele holdet. Ja. Benji, how does it feel? It was a close game. I finished with the last shot, so I'm Youssef Tutu is an amazing player. He can hit a crossbar like this, but today he was a little bit nervous. So I took that as an advance and I beat him. It was as expected or what? As expected, yeah, it was a close game. That's why I expected, but I knew him. So, I knew. What does he owe you now? Soda or ice cream? Or no, what? He has to run to the hotel. Seriously? Of course. Yus! Now you run, huh? What? To the hotel. No. Of course. Okay, he gave me ice cream.
Thanks, mate. That's great. Congrats. FCK TV bliver præsenteret af Unibet, officiel bettingpartner hos Byens Hold.